If you've ever played INX and spent some time on Gen 1, you would probably know this cave. At first sight, it probably doesn't seem that good, but when you remember you can't use tapes on Gen 1, the cave gets a lot more interesting. I will be playing this wipe with JJ, and trust me, we didn't disappoint you guys. Pick up! Ficking! Go. Hey, Fitness, not safe to say I'm the biggest, the largest. Been stepping up since my mama stayed in them apartments. Regardless, my daddy told me reach here. when I'm in foreigns, I'm heartless. Cause these niggas is hating on me just because I'm the biggest, the largest. Let's not get too far ahead of ourselves. Let's go back to where it all started, with me trying to spam off our base spot. Tag hit med det samme, så du ikke får cooldown. Teleport east. Since the game was bugged and the INX door didn't work for me, we lost too much time and ended up not being the first one with spam. Since that plan didn't work, I will get level 100 and get a starter going, while JJ was farming for boss. Og så må jeg slå det lort. Bro, tech persons, de er altid fucking høj HP eller fucking høj mail. Jeg er på 3. Fuck you, nej. Vitterlig et slag. Nu kæft. Nej, jeg gør ikke engang. Ja. For Kaizen. Det er fordi han altså er det bare en dårlig undskyldning for at han ikke har rigtig meget brug for ja, lavet alt muligt. Nej. Jeg har lyst til at bolde i din krop. AW strat. W strat. Ja, tak. Det der sted, det er ordentligt dejligt. Det er ikke spildt. Hvad er det mest irriterende? Fuck den endte liv. Det er det, når man ikke turrets. Hvad? Hvad der? Jeg sagde du, det hedder AAV. Det er der ikke. Du skal bare connecte den nu. Bare det er ender. Du siger, så jeg vil gøre hvad du er. Og det er flag først. Since JJ started farming boss at the start of the wipe, we could already do the center boss at only 2 hours into the wipe, so we would be the first one with tech, so we could secure our. Det er ligesom de gamle INX-dage, hvor alle de cancer. Ja. Jeg ved ikke, sidder man der og prøver hver kvarter. Og så dør man. Præcis. Og så græder man. For livet løs. Dumt du gør det som logo. Er du ligeglad? Fuck, den skader meget. Den skader 1000. Skal jeg hoppe ned? Skal du lige... Ja. Problemet er, at vi skal faktisk være bange for at blive countered. Det er crazy. Ja. Så Loki, giv mig din Maywing. Jeg har 4k liv. Jeg er væk. Ja. Hvor er din Maywing henne? Eller min? En del. Bare lav 5 til at starte med, bro. Vi kan bare lave flere bagefter. Skal man til foundations, før man kan placere dem? Should I the way der er kommet? Vi skal bare lige scout dem. Jeg vil gerne se, hvad de har. Ikke lige, jeg tror, der er nogen, der kan gøre noget lige nu. Jo, jeg mangler Maywing. Det bedste at bygge lige nu, det er nok outside. Så det gør, hvad du har ret. Du skal bare lige passe på. After placing down tech at the starter base, I went to the cave and there was no turrets. So I tamed the Afro because we ran out of middle. And then came back, but then we had a visit. Er der?
Nej, Skal jeg bare tage Meg med? jeg fik den. Tjekker lige om der er bets. Der er ikke der nogen bets. Så bare de spammer det. Bro, altså er den her Maving Mongol længe? På wall herinde. Okay, vel lige. Jeg tror, efter vi har fået det op, så skal vi bare hard focus BP. Jeg hørte den. Spring! Fuck, han er herinde. Smadrer ham. Han er ikke klar på det her. Jeg holder øje med ham jo. Jamen, du kan stadig godt se 4 lidt imens. Ellers så giv mig C4'en med. Han er bare begyndt. Det er altså den lort, den her afro, bro. Han er knocked out. Nice. Sig han slår. Det kan jeg ikke. Jo, du kan godt sige det. Sig alt. Nice. Hjælp mig. Jeg kan det ikke. Bro, er du faktisk... Kom her, så stille. Gå af den. Tak. Det er jo ikke så svært, bro. Du kan også bare. Stop. Tak. Kom nu op og C4 det her, bro. Yeah. After placing down the turrets, we put tech and moved the whole starter base into the cave. I feel like I gotta give a little bit of context to the guy. I don't know why he came in naked before turrets, but I guess it was just lucky. I still don't know why he would do that, but yeah. Tænker jeg ikke i hvert fald. I hvert fald ikke give mening, hvis de gjorde. Jeg kan stadig få tjent hernede. Der er masser ude foran os. Og de er broke på ARB. Jo, han kom med sådan 200. Jeg har også 1000 med, tror jeg. Nå ja, men... Jeg skal lige have unmuted den der tekstkanal. Er vi klar? Jeg er på vej. Til baby. While I was moving the base, JJ was getting Reaper so we could do OSDs later on. We both ended up getting impregnated, but then we had a visitor again. Okay, bro. Maving, bag. Texu. Vent, jeg har ham. Skal jeg bare tage den og så løbe? Jeg tager den løb. Har du styr på at komme væk? Jeg går. Nej, han dræbte min. What? Sadly, I never actually got my Reaper. I couldn't find it after like 5 minutes. After this huge setback, me and JJ started farming BPs. First, I went to Velk to get some starter BPs. Then we went to B, Yeti, and then Golem. Big BP. Easy. Jeg troede det var dig der døde, for jeg kunne bare høre det. Fik en til. Okay, Yemen, slap af. Sikkert syg. Det sagde jeg også til dig. Nå. Det sagde jeg ikke. Og det er træls. Det er crazy. Net.
Han har... Oj, rocket Bob. Rocket. Hvordan er han ikke død? Hvor er Gud? Jeg går bare til Jeg tror, jeg bruger Pop Mantis på... Jeg gør Pop Mantis derinde. Ja, sagtens. Fucking mange herinde. Længe du ikke. Hvis dine gårds ryger, så er du på. Der er flere med. Godt på den. En kloner. Nej, hvor de helt. JJ actually ended up getting a 250 Pappy BP, I think it was, from one of the Yeti drops. Med det. Det er din lovning, ikke? What the fuck? Jeg er klar. 5 BP. Gigi BP. Upload det. Nej, jeg venter bare på, at du kommer. Den lige var der. De respawner også hurtigere, når vi er to der. Jeg har allerede ligget. Gasback. Det er faktisk fint nok. Op, hvor de ikke kan rocket der. Tror jeg så. Jeg ser ikke nogen. 16. 16. Det kan vi godt vente. Så længe der er gode drops herinde. 15. Kan lige vente. Jeg tror kun det var en der kom. For der fik en beskeden en gang. Jo, der ser ham, jeg ser ham. Vent. Jeg kan godt se den. 3, 2, go. Jeg kan lige prøve på at stå ikke. Nå, fedt. Det løber. Ej. Alle de der Rickridge hits. Nu. Prøv at se den der. Du har rigtig høj movement speed, så du burde kunne have en Det er chance. sikkert det samme. Disturbing. Hvad er den her? Om lidt. Går du efter dropsene, så går jeg efter golem. Johan, Vil du cryo den, eller skal bare den stå her? der er ikke nogen grund til at bruge den, prøv at se. Den er næsten Du død. spiller den venlig, ikke nu. Nej, den er død. Det er meningen. Decent. Jeg så noget fint nok. Så i hvert fald helmet. Så vi kan køre aber nu. Så er en long neck. Det er så en anden sag. Blå. Compound. 350. Damn. Den er sgu da capped. Er det alt? Vi fik en platform. Kig. Helvede. Det er så gode. Vi fik ikke noget godt virkelig. Vi fik ikke noget sådan overraskende godt. Udover comp. Comp og helmet. Den der helmet er fucking god. Skal vi tage med aber? Okay. Det burde vi gøre. Jeg tror folk kan imprintet aber lige nu. Men vores aber er mere sikre. Oh fuck. Oh, jeg så jeg trigger. JJ ended up dying to some guys camping the stairs, so I was camping inside the golem until they ran away. Sorry for whispering a lot in like the voiceovers, but it's late at night editing, so I have to be quiet. And sorry for like the blurry quality. I will try to fix it for the next wipe, and the same with the Danish speaking.
It will hopefully be fixed for the next wipe, and if you have any feedback, please comment it. And if you made it this far, I would appreciate it a lot if you gave me a follow and liked the video.